Hej med dig, og velkommen til den her video. Måske velkommen tilbage til min kanal, og endnu en gang velkommen tilbage til Kules Køkken. I dag der skal vi lave endnu en omgang morgenmad. Vi skal lave en sund, mættende og nærende omgang af slagsen. Vi skal nemlig lave en smoothie bowl, og dertil så laver vi også en hjemmelavet granola. Og det er altså noget, jeg har fået sindssygt meget igennem mit liv. Jeg synes, det er en sindssygt lækker og frisk måde at starte dagen på, og så synes jeg nemlig også, at den mætter utrolig lang tid. Vi starter lige med at lave granolaen, og så viser jeg ingredienserne til smoothiebowlen senere. Men det vi skal bruge til at lave vores granola, det er det her. Vi skal bruge noget smør, honning, vi skal bruge nogle grovvalsede havregryn, nogle mandler og til sidst noget mørk chokolade. Og det første vi altså gør, det er at vi tænder ovnen på 150 grader over- og undervarme. Så kan det nemlig lige få lov til at varme op, imens vi gør resten klar her. Og imens den varmer op, så finder vi altså lige en lille gryde her. Så starter vi lige med at måle 25 gram smør af her. Det skal vi altså bare have ned i gryden herhenne. Og dernede der putter vi altså også 2 spiseskefulde honning i. Og det her det er noget dansk honning, som vi har fået fra Julies familie. Det er lidt bøvlet nogle gange at arbejde med sådan noget honning her. Det passer lidt sig selv. Så. Og så skal det lige få lov til at smelte godt og grundigt hernede i gryden sammen. Det næste vi så gør, det er at vi måler 150 gram havregryn af. Her har vi der. Så skal vi bruge 100 gram mandler. Og de mandler, vi lige har vejet af, dem hakker vi altså godt og grundigt her på et skærebræt. Og det må godt være sådan lidt groft, synes jeg. Jeg synes godt, sådan noget granola det kan blive sådan dyr affære i at købe i et supermarked, så det kan altså godt betale sig at lave hjemmelavet fra bunden af. Og så kan man også putte lige præcis det i, man gerne vil have. Så vi er til ved at være der, så småt. Så skal vi lige kigge til vores smeltet masse herhenne. Det er faktisk smeltet sammen herhenne. Så tilsætter vi vores mandler op i vores havregryn her. Vi hælder lige hen i en lidt større skål. Så tager vi lige et lille drys salt. Blander vi lige de her sammen. Så har vi først vores base her med noget havregryn og nogle mandler. Og det er en rimelig sådan basic blanding, men det er sådan vi bedst kan lide den her hjemme. Og ellers så kan man jo putte nogle flere kerner i. For eksempel nogle græskarkerner eller nogle solsikkekerner eller man kan putte mange forskellige ting i. Nu skal vi altså have smidt vores honning smørmasse over i vores lille skål her. Og så skal det bare mixes godt rundt hernede. Det skal mixes så godt, at alle havregryn og mandler de ligesom får noget af den her masse ud over sig. Så tager vi vores bradepande, og så skal vi altså have lagt noget papir ud på den. Og her er der bliver altså råd til at bruge noget bagepapir, ikke noget A4-ark. Dårlig joke. Og så påfylder vi ellers bare med vores granola mix her ud på brædpanden. Sådan der. Så er det bredt ud, og så skal den ellers bare ind i ovnen i cirka et kvarter, vil jeg tro. Kvarter 20 minutter, hvor man lige vender lidt undervejs. Midt i ovnen gerne. Nu er der cirka gået en 5-6 minutter, lad os lige vende rundt i vores granola her i ovnen. Så sørger vi altså for, at det bliver gyldent på alle sider. Og så skal man ellers bare lige sørge for at holde øje med det de næste 10 minutter, vil jeg tro. Så mine damer og herrer, så er granolaen altså klar. Den har fået sådan en god farve herinde. Ikke for meget, ikke for brun. Så den hiver vi lige ud her. Så. Og når den så får lov til at køle af her, så bliver den altså forhåbentlig dejlig lækker sprød. Og i mellemtiden kan jeg altså lige vise, hvad vi skal bruge af ingredienser til at lave vores smoothie bowl. Vi skal bruge nogle bananer, gerne frosne, nogle frosne bær. Jeg har bare sådan forskelligt bærmix. Chiafrø, vaniljesukker, vi skal bruge noget mælk, en smule citron, og så sådan nogle kokosflager. Man kan også godt bruge kokosmel. Jeg bruger altså en stavblender til at blende det hele sammen i dag, ellers kan man bruge en almindelig blender, hvis man har det. Jeg starter med at putte nogle bananer ned i skålen her. Vi skal cirka bruge det, der svarer til en banan. Og det har vi altså der. Så skal vi bruge cirka 250 gram bær. Hvor den står den der. Jeg tænker, det er fint med det her. 230. Så skal vi bruge en lille smule citronsaft. Bare lige det, der svarer til en spiseskefuld cirka. Så skal vi bruge cirka 2 dl mælk. Og jeg tager altså bare lige 1 dl ad gangen. Så kan vi lige tilpasse løbende. Hellere for tyk end for tynd, synes jeg. En lille smule vaniljepulver. Eller vaniljesukker. Så skal vi ellers bare have blendet alt det her sammen. Putter lige en lille smule mere mælk i.
Hvis man nu har nogle dadler, så kan man jo også putte det i, eller eventuelt noget acai-pulver. Det giver altså også en lækker konsistens til den her ret. Så det ud til at blive meget godt. Så vil jeg sige, at vi er der. Så skal vi ellers bare lige have fordelt det i to skåle her. Så har vi fået fyldt en af vores tallerkener op her. Den her laver jeg bare lige senere. Og det sidste, vi faktisk bare lige skal have gjort her, det er, at vi skal have hakket vores mørke chokolade. Her skal vi bruge ca. 80 gram. Det smarte ved det her chokolade, det er, at der står, hvor mange gram der er i en af de her små blokke. Det er ret smart. Så 80 gram har vi her. Hakker vi det her ud. Og så blander vi det altså over i vores brædepande her, som har fået lov til at køle godt af. Så giver vi lige et lille mix rundt, så vi blander det godt. Så er der granola. De vil altså fylde på vores skål her. Og det sidste vi skal, det er altså, at vi skal have pyntet vores smoothie bowl. Og vi starter altså med at putte noget af det her granola ned i, som er blevet godt sprødt. Kan vi lige sådan dække. Sådan der. Så tager vi nogle chiafrø og drysser ned over her i midten. Og til sidst så tager vi altså vores kokosflager. Og ellers så kan man jo toppe dem med nogle af sine yndlingsbær, hvis man ikke synes, der er nok i selve bowlen. Ellers så er vi der. Vores smoothie bowl med vores hjemmelavede granola. Jeg glæder mig sindssygt meget til at smage det her, så lad os op hen og få smagt på det. Jeg tænker lige, at vi laver en kop kaffe imens her. Det her, det synes jeg bare er en sindssygt hyggelig måde at lave kaffe på, med sådan en Hario V60'er. Og det er faktisk en af de ting, som man kan købe inde på min webshop, kuliskaffemux.dk. Der kan man købe sådan et bryggesæt, hvor man altså får Hario V60'eren med. Jeg kan faktisk lige vise det lige her. Man får sådan et sæt her med, hvor man får en Hario V60'er, den som er her. Så får man sådan en glas serveringskande, så får man en doseringsske, og så får man også nogle kaffefiltre med. Det får man alt i en, samtidig med at man får 500 gram Brasilien kvalitetskaffe, eller Indonesien, hvis man har lyst til det. Det kan man selv vælge derinde. Det kan man købe for 2,99 inde på min webshop. Så det må du meget gerne tjekke ud, hvis du har lyst til det. Så tænker jeg lige at få brygget den her kop kaffe færdig. I mellemtiden så tænker jeg, at vi skal smage på vores smoothie bowl med vores hjemmelavede granola. Og jeg tager bare lige lidt af hvert her. Lidt af vores granola. Lidt af kokos her. Skål. Det er blevet rigtig god, den her granola. Det smager virkelig godt. Og samtidig synes jeg, det er en virkelig, virkelig lækker og god måde at starte dagen på med noget frisk morgenmad. Det synes jeg virkelig er nice, og noget jeg har gjort sindssygt meget. Så synes jeg helt sikkert, at I skal prøve at lave den her ret. Granolaen kan man jo lave dagen før, eller bare have liggende. Og så er det egentlig bare lige at blande de her bær sammen med en banan og lidt mælk. Her til sidst, skål i kaffe. Jeg er sindssygt glad for, at du har set med i dag. Tusind tak for det. Og så ses vi ellers bare i min næste video meget, meget snart. Hej hej. Ja, den er også god, den her.